Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffer Syge i Skanderborg. Nu er vi nået til denne her Nita Long Martin Story til monteringen. Ups, montering. Jeg har selv nogle lapper derhjemme, jeg har strikket på tidligere projekter, som aldrig er blevet syet sammen. Men nu skal jeg give jer nogle gode fif til, hvordan vi får de her lapper, som vi har strikket over de sidste par uger, syet sammen. Det er jo pudeprojektet, jeg har gang i. Og der er fire forskellige motiver med perler i, og det har været utrolig sjovt at lave det. Det vi skal have syet sammen er i perlestrikken. Og det er vigtigt at få de her perlestrikkede kanter syet pænt sammen, så syningen forsvinder ind i perlestrikken. Og det gør vi med madrassten og med sådan en strikkenål, langarnål. Den har sådan en lille bøjet spids. Det er de her klovernåle, jeg bruger. Og det er simpelthen så smart med den lille spids, der ligesom automatisk kommer op fra garnet igen. Så jeg starter hernede i bunden af de to lapper. Og jeg fanger simpelthen de to yderste masker her, hvor jeg har min starttråd. Og det er ret siden, jeg har opad. Vi fjerner lige starttråden. Sådan, så jeg har en lille 10 cm ende. Og så skal jeg også fange hjørnemasken her på modparten. Jeg strammer ikke til endnu. Så skal jeg gå over i den samme mask, som jeg først tog fat i her. Og på den måde laver jeg simpelthen sådan en lille 8-tal, inden jeg strammer til for begge sider her. Sådan her. Og så skal vi simpelthen ind og fange vrangmaskerne hele vejen op. Mønstret er designet sådan, at de ligger trip-trap-træsko heroppe efter. Og det har noget med maskeantallet at gøre, eller hvordan mønstret er designet. Så jeg stikker i. Vrangmasken er jo den, der ligesom laver perlen herude i kanten. Og det er jo hver anden række. Sådan der, nedefra og op, og det samme i den modsatte side. Og jeg syr lige et lille stykke op, inden jeg sådan strammer til. Man skal ikke stramme til for hver maske. Så er det også lidt nemmere at se hver side og ramme hver side. Så det er simpelthen nedefra og op. Og når man sådan har et lille stykke syet, så kan man så lige stramme til. Og så fletter perlestrikken lige så fint sammen. Og det her er på den lodrette kant her. Men det er den samme teknik, jeg bruger, når jeg syr på tværs. Så er det også vrangmaskerne, jeg går ind og fanger. Så efter et lille stykke, så trækker vi tråden til. Sådan her. Og det får altså maskebilledet til at flette fuldstændig sammen. På den måde her. Det er lidt mere ujævn, når vi syr på tværs, fordi vi har en aflukningskant og en opslagningskant, vi syr sammen. Men ved at gå efter vrangmaskerne, så fader tingene rigtig fint sammen. Så stille og roligt deropad, så får I det syet sammen. Og sørg også for ikke at stramme for meget til, det skal stadigvæk være elastisk. Så har jeg fået alle lapperne syet sammen. Og vi skal have den bagside. Ifølge mønstret kan man strikke en bagside helt i glat strik. Men vi er jo til stof herinde hos os, så vi vælger at sy en bagside på. Jeg har valgt sådan et stykke fast velurstof. Det synes jeg giver sådan en fin pondus til pude. Og for at gøre det enkelt, og for ikke at æde af perlestrikskanten, så har jeg sat Wonder Tape på her. Wonder Tape er en lille selvklæbende tape, som kan holde sømmerummet. Og det er simpelthen dobbeltklæbende, så man ruller det rundt her.
og så trykker det fast. Vi har klippet stykket med 2 cm sømrum, så vi får travlerne godt ind i puden. Og så skal vi have papiret her rykket af. Sådan her. Fordi så har vi tapen siddende her, så vi kan trykke vores sømmerum ned, så vi har styr på det. Så af med det her. Og så trykker vi kanterne nedover. Så vi får nogle fine, skarpe kanter, når vi skal sy pudestykkerne sammen. Det er altså en god måde at styre tingene på, også hvis ikke man sådan lige er vant til at sy. Så på den måde her er der helt styr på sømmerummet. Det kan være en god idé, når man har klippet sit stykke, og så presse de her 2 cm op med strygejern, så man har en fin fold at sætte tapen på efter. Sådan her. Hele vejen rundt på alle 4 sider. Så er kanterne foldet ind med tapen, så vi har en fin skarp kant her med fnuller på. Så. Og så lægger jeg simpelthen det strikkede stykke ovenover og bruger wonderclipsene til at holde tingene samlet. Simpelthen lige sætter clipsene på rundt i kanten, så vi har styr på størrelsen her. Og vi skal have et hul hernede i bunden, så vi kan få vores fyld ind i puden. Så skal vi have syet rundt om vores pude. Og fordi jeg har brugt det der Wonder Tape, som er noget klister, så har jeg sat sådan en super universal nål i. Det er en nål, der er teflon behandlet, så den glider godt ned igennem det klister. Og ikke får problemer med, at nålen kommer igennem. Det her er en størrelse 80. Det er en fin størrelse til strikken og stoffet. Jeg har valgt en helt almindelig ligeud søm. Sætter den op på 3,5 mm stinglængde. Vi skal have en god stinglængde. Og har I som her en faf med overtransportør, så er det meget vigtigt, at overtransportøren er slået til. Og så skal vi simpelthen køre en stikning rundt. Så er vi klar til at sy rundt i kanten her. Og jeg starter hernede i bunden, hvor vi skal have hullet til vores indgang til fyldet. Og det ligger simpelthen kant mod kant, altså strikkanten helt ud til stofkanten. Og så syr jeg simpelthen inden for den første maske. Og lad de to ting flugte. Og jeg har jo fuldstændig styr på mit sømmerum på bagstykket. Så det skal jeg ikke spekulere over. Jeg skal bare spekulere over at holde strikken inde på stoffet her. Jeg kan lige bruge min striknål sådan lige til at få den yderste mask med helt ud i spidsen af hjørnet her. Stopper med nålen nede og vender. Sådan her, lige har det hele rettet til. Og så simpelthen kant til kant og lige køre inden for den første maske. Det er selvfølgelig en sytråd, der matcher fuldstændig i farven. Men på den måde, vi syr her, så mister vi altså ikke bredden af perlestrikskanten. Og sådan fortsætter vi hele vejen rundt, vender med nålen nede i hjørnerne. Så kom vi rundt ned til vores åbning til at fylde vores pudefyld i, og vi hæfter lige her ved afslutningen af sømmen. Sådan her. Så nu er puden syet sammen hele vejen rundt, og vi har åbningen her til at putte fyldet i. Og vi har vores søm rundt i kanten her på puden. Så skal vi have proppet noget fyld i, inden vi lukker den sidste søm. Så er vi klar til at få lukket hullet her nederst på puden, og jeg har sat godt med klemmer i.
Og så syr vi simpelthen hullet sammen på samme måde, som vi har syet rundt om puden. Og det er selvfølgelig noget af en basse at sidde med, men det kan sagtens lade sig gøre her. Så kom vi i mål med Knit Along af Martin Story her i 2019. Et rigtig sjovt projekt, som er endt ud i den her fine pude. Vi valgte så løsningen med at putte stof på bagsiden. Men muligheden er selvfølgelig også at strikke en bagside. Så nu er det lige om, den skal have en søster eller en bror i en af de andre farver. Det er i hvert fald et rigtig herligt projekt at lave. Rigtig god fornøjelse.